din guide til at vælge den perfekte blæstkøler til storkøkkenet. En blæskøler er en investering i din køkkensucces. Den bevarer fødevarenes friskhed og forhindrer bakterievækst ved lynhurtigt at sænke deres temperatur. Med en opnår du sikker madkvalitet og mindsker samtidig madspild. Essensen af ethvert effektivt storkøkken. Når du vælger en blæstkøler, skal du finde den perfekte balance mellem størrelse, kapacitet og køkkenlayout. Overvej, hvor meget mad der skal nedkøles dagligt, og vælg en model, der opfylder dine præcise behov, uden at optage unødvendig plads. Når du shopper, så se efter avancerede funktioner som præcise temperaturkontroller, energieffektivitet og nem rengøring. Holdbarhed er også kritisk. Robuste modeller som dem fra Zanussi og Tefkold sikrer høj ydeevne i årevis. En effektiv blæskøler forenkler dine arbejdsprocesser markant. Ved hurtigt at kunne nedkøle eller fryse retter, sparer du tid og kan nemt forberede maden på forhånd, hvilket gør det lettere at håndtere travle timer. Med en blæst køler eliminerer du problemer med bakterievækst gennem hurtig nedkøling. Moderne teknologier sikrer, at fødevarene holdes i sikre temperaturer og bevarer både konsistens og smag. Hygiejne er ikke bare et krav, det er en prioritet. Ved at køle fra 90 degc til 3 degc på blot 90 minutter, stopper blæstkølere bakteriedannelser i kritiske temperaturintervaller. Dette fremmer madsikkerhed og forlænger opbevaringstiden, hvilket sikrer en bedre madoplevelse og færre spildte ingredienser. 3 mærker skiller sig ud i toppen. Scandomestic, dansk pålidelighed og brugervenlighed. Tefkold, innovativ teknologi og enestående kvalitet. Zanussi, elegant design kombineret med høj funktionalitet. En god blæstkøler er ikke bare udstyr, men hjertet i dit storkøkken, der sikrer kvalitet i dit arbejde. Gå til vores webshop og find den perfekte løsning til din køkkenproduktion i dag. Tøv ikke med at kontakte os, hvis du har brug for vejledning.